være med jer og fred fra Gud, vor Far og Herren Jesus Kristus. Lad os bede. Jesus Kristus, du opstandne Herre, vi takker dig for det håb, du har kastet ind i verden, da du væltede stenen fra graven og gik ud i morgensolen for at skabe verden på ny. Kom til os, nu hvor vi gemmer os bag lukkede døre, overvind vores tvivl og frygt. Giv os tro, selv når vi intet kan se, og håb, selv når alt synes umuligt, så vi i kraft af dig vælger livet og tjener det. Herre, du er opstandelsen og livet. Skænk verden det liv, der sejrer over døden, fra evighed og til evighed. Amen. Evangeliet skriver evangelisten Johannes. Da de havde spist, siger Jesus til Simon Peter, Simon, Johannes søn, elsker du mig mere end de andre? Han svarede, ja, Herre, du ved, jeg har dig kær. Jesus sagde til ham, vogt mine lam. Igen for anden gang sagde han til ham, Simon, Johannes søn, elsker du mig? Han svarede, ja, Herre, du ved, jeg har dig kær. Jesus sagde til ham, vær hyrde for mine får. Jesus sagde til ham for tredje gang, Simon, Johannes søn, har du mig kær? Og Peter blev bedrøvet, fordi han tredje gang spurgte ham, har du mig kær? Og han svarede ham, Herre, du ved alt. Du ved, jeg har dig kær. Jesus sagde til ham, vogt mine får. Sandelig, sandelig, siger jeg dig, da du var ung, bandt du selv op om dig og gik, hvorhen du ville. Men når du bliver gammel, skal du strække dine arme ud, og en anden skal binde op om dig og føre dig hen, hvor du ikke vil. Med de ord betegnede han den død, Peter skulle herliggøre Gud med. Og da han havde sagt det, sagde han til ham, følg mig. Og så skal vi synge, og vi synger de første 6 vers af nummer 319, vidunderligst af alt på jord, nummer 319, vers 1-6.
Da du var ung, bandt du selv op om dig og gik, hvorhen du ville. Det gør vi bare ikke for tiden, uanset om vi er unge eller gamle. Vi går eller lader være, som myndighederne fortæller os, vi kan. Vi går eller lader være, som sygdommen giver os lov til. Og jo længere vi når ind i epidemien, jo mere hjælpeløse bliver vi. Rammet ind i en virkelighed, hvor den livsnødvendige kontakt til vores medmennesker bliver sat på en alvorlig prøve. Og hvad skal vi stille op med det? Hvad er det kristne svar på covid-19? Ja, jeg er ikke så god til det der med facitlister. Altså, jeg kan sagtens fortælle dig, hvordan du skal leve dit liv. Men det er mest fordi, jeg er den person, jeg er. Og ikke fordi, jeg er præst, eller selv synes, jeg er særlig from eller særlig troende. Men jeg har det svært med at fortælle dig, at du skal gøre noget på en bestemt måde, fordi du kalder dig selv for kristen. Og så alligevel. For det er i tider som disse, hvor vores tro og vores kærlighed bliver sat på prøve, at det grundlæggende spørgsmål bliver endnu mere nødvendigt at svare på. Elsker du mig, spørger Jesus. Og det er i virkeligheden det eneste sigtepunkt, vi har lige nu. Elsker du? Ikke sådan romantisk, erotisk, men med den kærlighed, der er kristendommens. Den kærlighed, der gør mig til en biperson i mit eget liv, efter Gud og min næste. Den kærlighed, vi plejer at kunne give udtryk med kram og fysisk nærvær. Den kærlighed, der skal på arbejde nu for at blive udtrykt, fordi de nemme løsninger er taget fra os. Så her er min ultrakorte opfordring. Øv dig i kærlighed. Sæt hele din kreativitet og livsstyrke ind på at øve kærlighed inden for de begrænsninger, der lige nu er sat for os, inden for de begrænsninger, der er i, at andre har bundet op om os. For selvom vi ikke kan kramme og ikke kan mødes i tæt ansigt til ansigt kontakt, så kan vi stadig vise kærlighed. Vi kan naturligvis give penge til de udsatte, de hjemløse, de psykisk syge, flygtningene. Eller, hvis det er småt med pengene, så er der meget andet, man kan gøre. Man kan mødes og sidde på hver sin bænk med hver sin termokande. Eller, hvis man har svært ved det, hvad med at skrive et brev? Sådan et gammeldags et på papir, skrevet i hånden. Hvornår har du sidst fået sådan et? Eller en e-mail, eller en opringning, eller en sms. En kontakt, der fortæller det andet menneske, at hun ikke er alene, at han ikke er glemt. En kontakt, så lille og mærkelig den end måtte være, der fortæller et medmenneske, at der er stadigvæk kærlighed i verden. Og at netop han og netop hun stadig er Guds barn, stadig er din næste, stadig er elsket. Og jeg er sikker på, at der er så meget livskraft og kreativitet i jer, der sidder og ser andagten her, at I kan komme op med mange flere ting. Ting, der måske kan synes små og ubetydelige, men som kan være store og væsentlige lyspunkter i et andet menneskes liv. Det er bare med at gå i gang. Og næste gang, der er en, der spørger, elsker du? Så lad dit svar være et rungende ja og en levende glæde. Gud velsigne dig. Og så skal vi synge de sidste 5 vers af Vidunderligst af alt på jord, nummer 319, vers 7-11.
og lad os bekende vor kristne tro. Vi forsager djævelen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de helliges samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Fader vor, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen. Og så skal vi synge igen, og nu skal vi synge nummer 403. Denne er dagen, som Herren har gjort, nummer 403. Oh,
tak, fordi I har været med os også i dag. Vi har netandagt igen på søndag, men hold øje på vores hjemmeside, så snart vi kan, så åbner vi igen, så vi kan samles her i rummet. Men indtil da, så er vi glade for, at I har været med os også i dag. Thank you.